for ballast. Der er to på... Du kommer op. Hvad? Der er to mod B, mates. Så har de lagt nogle nades med af. Det vil holde HS til højre, please, okay? Du er lidt til venstre. Jeg holder på dem. Pas på de boosterne. Ja, vi kan glip. Ja, det kommer lige med og nader. Hold af. Jeg holder. Hvornår er der? Nu, det er nu. Jeg skal bare tage de booster nu her. Nader lige. Hvor stadig nede her i top lane. Kom. Bare kom. Hold af. Scale up, ikke? Hænger op. Hvor er det? Ja, de kom midten mod fra A. Det er bare for at lægge pressen spil. Måler jeg. Brug for A til, der kommer spotter. Træk, lidt mig af midt. Jeg kommer midten. Jeg lægger lige fæs, ja. Jeg lægger den nu her. Smukker nu fra A. De smukker der op. Kan jeg være fejl her. Kom op. Bare lige herfra. Midt herfra. Kan du boost høj midt? Jeg flasker den her. Jeg har flash, har man smoke? Smoke, ja. Smoke, jeg har smoke. Optag hotspot. Sygt. Jeg har flash, så... Jeg kommer her til en hotspot. Hotspot, ja. En ally trækker tilbage. Sygt, du næste med kit. Mille har to flashes. Jeg flasher lige ally her. Flasher ally her. Han er. En hotspot. Kom med frem, Ellie. Jeg holder. Nice. Ja, jeg lurer bare for en lock, så prøv at pick ham i øjnene. Bare lad Nico gøre det. Jeg er ikke råd. Fint. Bare spil. Lad Nikolaj tage det peak, Annik. Kan vi prøve at arbejde lidt på ugen, måske? Kan du ikke stå og klamme flaske? Nej. Nætter. Oh my. Abed, eller hvad? Han var i hjørnet. Jeg ved. Jeg er lige bedre ved. Mutter her. Blokker. Nætter. Jeg bliver så bare prøve at holde mig. Ja, mutter her. Hvor er buer? Jeg slukker. Jeg flasker halvt tid, okay? Ja, altså, vi er to, der er slukket på B her. AP. Jeg er en smuk tilbage. Jeg er slukket på B2. Hvordan kommer frem halvtid her? Det er vi nær. Årh, rip. Hvad er det halvtid, de spiller to B kun lige nu. Jeg smukker en, så B, der kommer over. Ja, det er fint. Der er ikke nogen her. Hvordan kan du tørre på, du har? Kan du boost sådan et, lige set? Må du over. Han peakede over den der far. Ja. Spotter du? Ja. Klar til at stå frem. Jeg strafer lige på den, okay? Flash er der. Ja, nader her. En CT. Tæt på højre. Inde i connector. 2B i hvert fald. Ja. Kan vi ikke køre B til det lade her? Jo, helt det lade måske. Har ikke nogen... Tæt os i smoke. Jeg har molo. Tæt os i smoke. Har vi ikke nogen smoke, vel? Nej. Nope. Præcis. Man er bare glad for at sidde CT. Kan vi ikke gå af, mate? Jo, det tror jeg også, vi bliver nødt til her. Bare list. Jeg har molo flash. Der er på det pushe, de flashede frem midt. Og måske de har clearet den. Jeg er nok nødt til at løbe lidt nu. Ja, vi skal løbe lidt her. Flash halvtaget, jeg går rundt på den. Ja, flash er her. Molo til det. Nej, nogen har ingen af twins, der er molo. Jo. Men Emil har den. Molo. Jeg vil altid tage en regen. Kill du. Etter. Død, etter. Kill du han. Død. Død, sødt. Mads. Blandt af etteren, Matt. Ingen nades. Den ene har AV. Jeg har en AV. Jeg må bare, kan du ikke holde, kan du gå cold? Jo. Det var boonen. Ja, men jeg peaker ikke boonen lige nu i match. Så bliver ikke, ja, kom okay, jeg kan ikke sætte cold. Jeg har dig så, jeg har dig boon. Så cold. Ikke. Dybutter! Nice. Åh, det er bare det værste at holde det der, altså. Nice, dreng. Hey, det, vi får 6 runder, dreng. Det er nice, altså. Godt kom tilbage. Okay, jeg smoker her, og så... Ja, bare smoke. Det er nice. Ud gang. Smoker på. Peter snakker ikke lige nu. Smoker graveyard også. Nej, stod i gang. Ud gang ind. En gang. Nede fra måske halvtaget. Peter flasher halvtaget. Jeg har Peter flasher. Peter piker halvtaget nu. Ser ja, nogen? En, en halvtag. Bum, ligger gang. Han fremmer det. Okay. Bare chill. Gang. Gang, du. En halvtag. Bu, pas på bu nu. Flasher halvtaget. Under halvtaget. Bu, bu, bu. Bu, sidste. Peter spiller tid. Han er smukket af, og så tiden, dreng. Skyder ham batter.
står i smoke. Venstre side. Flash over bag gavn her. Bare chill, altså. Ja, man. Hvor er du vild, Peter? Uden mic og helt lort her, fordi du sidder med psyko, altså. Hvad så med et skæve? Nato. Hvad så en del? Højst til, Matt. Nato er to. Ikke støt på alle eller noget. Var der en tænder der? Okay. Jeg går altså lidt med ender. Bollerne er pæmpet, det her. Ved til Matt, ikke ude. Ikke ude? De kørte north, nej, eller ikke ude. Nej, jeg tror ikke. De mullede af flæsser. De kørte north, men det er ikke ude, ja. Hold. En ned pop, en ned pop. Ja, jeg tager nok pop. Skal jeg smoke pop for dig? Nej. Jeg er mellemkunder her, boss. Jeg har ikke set nogen lægge nade til alle endnu. Det var get right, mate. To alle. Ja, det er get right, må jeg. Jeg går lidt mod alle her. Det er svært ved at holde alle her. Ja, det går. Jeg går backline. Jeg er med op grøn, Emil. Det går kom på alle. Han er alene indenfor lige nu. Der var blevet. Jeg sidder og mouse. Der er opgrøn, man. Ruller op, femmer. Ruller elbox. Det er en bedre. Kom ud, du har. Hold dig til midt lige nu. Der sidder jeg for. Det er godt ud til midt. Jeg holder med til midt. Ikke ud til midt, umiddelbart. Alle i lågen, bombe. Han er ude. Smukker til baglinje. Holder backline. Jeg går i smoke, Peter. Se på baglinjen. Ja, det er fint. Tror, der kommer en til midt, det lavede her, mate. Ja, yes, spurgte 100%. Smukken, Peter. Det er mig. Ser jeg ikke nogen. Kok går baglinjen nu. En til midt. De kører udenfor. Super, kok går baglinjen. Jeg sidder lige nu. Jeg sidder på baglinjen. Kig mig og tak. Backline clear. Kommer nok alle nu. Smukker alle igen. Til midt ned. Ude smukken. Han er low. Op 6'er. Op 6'er. Hvor er du henne? Det kan ikke plant. Jeg er L. Ikke op 6. Nice. Det er sådan bumtåget. Bare spil tid. Når det ikke. Gem dig søb. Det er L. Godt spillet. Nice. God runde. Jeg har været mellemkød igen. Jeg har godt købt her. Ja, yeah, lad os bare se, om vi kan sidde i klokken igen. Så prøver jeg faktisk. Jeg prøver at lave Santarius foran L. Gør det. Måler her. Jeg er helt hurtigt udefra måske. Jeg kommer ind i quad. Der er ikke noget. Så skal han sidde bag mullet. Hvor pop af her? Der med ikke quad. Ja, det er bare team med quad. Quad clear. Jeg sidder venstre inden siden til midt. Jeg kan prøve at læse ind og skyde ham, hvis det er. Ja, jeg har HA. Du kan løbe ind på mit HA. Ja, det kan du også. Jeg har AV, jeg kan ikke løbe ind. HA er en tæt der, Peter. Sag noget. Nej, du skyder bare lidt med AV. Har til midt, tror jeg. Jeg muller dyb, fed. Kan jeg få en mander? Ja, gå med AV. Nej, jeg tager det muller mig. Rip. Smukker ned. Ud høj! Ud langs høj! Retake, retake. Olie. Det er fint nok. Bare hold, så kommer vi retake. Det er helt kæmpe målet, Link. Jeg er 10 op. Hvor kan de være? Kommer med dupe. Ja, skal være foran lorten, mate. Ja. Og summit og alt det der. Målet er helt ned. Jeg ved, til gengæld. Ja. Det er ikke noget. Nej, sted der. Vent lidt. Hold mig på bombtrain, hvis der er frem. Jeg er med frem her. Baby. Den holder. Jeg holder dig. Holder dig venstre her. Hold da, venstre om side. En tung død. Jeg er med side. Lukas skal defuse. To, hold. Lukas dæmmer. Jeg er tilbage. Hold. Han er høj. Har dig. Hvad def? Nej. Se et syg gutter. Så vi tager, hvor der er iskoldt ud, Lukas, mand.